For nylig lavede vi en episode, som handlede om vores barndoms tegneserier, eller rettere sagt, vores, det der opdragede os. Ja, altså virkelig, hvad skal man sige, lærebogen for tegneserier. Ja. Altså, vi havde jo læst tegneserier inden, men pludselig kom der den der comic, som ligger her, som vi snakkede om, hvor ikke mindst Werner Weib Olsen lærte os om alle de tegneserier, og ikke mindst, hvad det var med de der tegneserier, hvem de var, at der faktisk var nogen, der havde tegnet dem og skrevet dem. Ja, at det ikke var fremstillet på fabrik, at der var nogle mennesker bag, der var en historie bag, at de var skabt. Og så også fik vi præsenteret nogle serier, som vi ikke kendte. Ja. Vi var enige om, at det var vores lærdom. Altså, Anders And og Farter Tempo, perfekt. Men det her samlede tingene op om... Og så måtte man så sige, at det var især amerikanske serier, og det er det ikke helt i den, vi har taget frem i dag. Men det er den tredje, der kommer. Den er særlig. Ja. Og den var jeg helt... Da jeg så den forside, tænkte jeg, nu... Skal jeg virkelig lære noget? Ja. De gode gamle comics, treerne i serien, de to andre, det var aktuelle comics. Ja, det var, og nogle af dem kendte man jo, og Basserne og sådan noget, og hvad hedder og det? Og her? Ja. Wow. Ja. Det var virkelig mærkeligt. Normalt kunne man genkende altså, tegneserien på billeder på de fleste, men, altså, men her fik man pludselig noget, man tænkte, hvad? Jeg kendte dem alle sammen. Ja. Og når man tænker på, den her kom i 72. Ja. Hvis man udgiver tegneserier om gamle dage, så er det i 72. ja. Men det her var jo gamle dage, set fra 1972 og set fra, da vi var teenager. Det er jo vildt. Det er jo serier, der nu er mere end 100 år gamle. Ja, præcis. Altså, der er sågar nogle, der endnu... Altså, det er de selvfølgelig, når de er mere end 100 år gamle, men altså, de er virkelig gamle, nogle af dem. Ja. Det er fantastisk. Og det vil vi lige løbe igennem med jer. Hvad var det egentlig, man fik der? Ja. Og jeg vil sige, der er nogle af de serier, der stadigvæk... der er både nogle af dem, som... er store stadigvæk. Ja. Der er nogen, som er glemt fuldstændig forkert. Ja. Og så er der også nogen, som man tænker, nå ja, det er... Ja. Og der er nogen, der stadigvæk bliver tegnet? Ja, faktisk. Ikke af de samme dog. dog? Det er ikke, nej. Så den her, nu ved jeg ikke rigtig, skal vi bare simpelthen bladre den igennem? Det tror jeg. Så. Der var et meget fint forår, som handlede om tegneseriens udvikling, skrevet af Werner Weib Olsen. Skide godt instruktion. Det læste jeg 100 gange, det her. Ja. Og så kom der ellers tegneserier, og det startede med en, som for mig blev definitionen på klassisk og absurd tegneserie. Ja. Crazy Cat. Crazy Cat af George Harriman. Ja, altså jeg havde aldrig set den. Nej, jeg havde heller ikke hørt så meget om den. Jeg havde hørt lidt fra min far, som så efter at have læst denne her, blev meget, meget stor Crazy Cat-fan og købte alt, hvad han kunne af Crazy Cat. Også merchandise? Nej, jo, jeg har en Crazy Cat Ignatz mursten. Men med en mursten i hånden. Fordi det var jo det, det var. Det gik jo en kærlighedshistorie om en kat og en mus. Ja, hvor katten var vildt forelsket i musen. Hvor musen havde katten og hele tiden slog den en mursten i hovedet. Og så var der en politibetjent, som var en hund. Ja, og han var meget frustreret, fordi han så det her med den forelskede kat og den aggressive mus. Plus det ekstra, at katten troede, at en mursten i hovedet er et tegn på kærlighed. Ja. Man kan jo tage fejl. At tegningerne er knidrede, synes nogen. Jeg kan huske, der var nogen, der dengang skrev, det er altså for knidrede, det her. Det kan vi ikke læse. Men hvis man først begynder at studere dem, Harrimans... avistegnserie, som det jo var, og som her blev samlet. Og det var mit første møde med det. Og det er jo et futuristisk New Mexico. Altså, det er virkelig sjovt. Det er sådan et lidt Roadrunner-agtigt ødeland, ikke også? Ja. Det er væk fra alting. Det er en fantastisk serie. Så den, altså, alene det, at den havde Crazy Cat, og vi fandt ud af, hvad det var. Wow, ja. Og det der absurde med den der misforståelse med, hvad en mursten kan betyde og sådan noget, det synes jeg var simpelthen så sjovt. Og der sker jo sådan set ikke noget i hele altså de mange, mange år. Det er kun det, vi lige har beskrevet. Ja, simpelthen. Og så på forskellige variationer. Men for mig er det jo også, jeg synes også, at når jeg så ser moderne graphic novels og moderne tegneserier, som påstår, at de er moderne, og ikke er der noget galt med dem, men... Denne her er mere moderne end de fleste, og den har en streg og en originalitet, som man
altså, som man ikke normalt forbandt med tegneserier dengang. Og den bryder rammerne. Fuldstændig. Også de tegnede og rammer, gør, kan man vil, sige. Altså. Ja, ja. Ja, og hvad hedder det? Og der er ikke nødvendigvis små firkanter hele tiden, så det er helt vildt godt lavet. Det er, og så Crazy Cat var det første, de præsenterede for os. Det er jo lidt af en start. Ja, det må men man sige. Men også, kan man sige, de gik ud fra, at vi var ja, ikke dumme. Nej, vi var klar til det. Ja, og vi kunne forstå det, fordi den er svær. Ja, altså. Det er den. Det er crazy humor. Men de fik oversat den, ja. Og der er kun fire sider med den. Ja, fire sider definerede den. Så bagefter kom der en, som jeg slet ikke kendte på det tidspunkt. Nej, men der er det sjove jo, det gør jeg heller ikke. Men så læser man jo så hvad de skriver, og så bliver man, nå, okay. Mm-hmm. Ja, det kan godt være, at der er noget, der hedder Alex Raymond, det ved jeg da ikke, hvad jeg er. Men jeg kender jo så noget andet, han har lavet. Ja, nemlig. Og det er der, man bliver klog til, wow, har han også lavet Fantomet? Eller? Ja, nej. Ja, Rip Kirby, ikke også? Rip Kirby, bare som eksempel. Ja, Gud, har han også, ja, han også lavet det? Ja. Og det korte og lange er Alex Raymonds X9, og det er jo forkert, jeg siger Rip Kirby. Jeg mener, jo, det er der Rip Kirby, han lavede, men Jens, det er Jens Lyn. Jens Lyn, ja, præcis. Jens Lyn, ikke? Og Alex Raymond har her altså lavet en hårdkort detektivagentserie i 30'erne, som man ikke kendte, og som siden faktisk gav navn til et dansk serieblad, der hed X9. Så der var noget magisk over, den blev filmatiseret. Jeg har seriefilmen bygget over X9 derhjemme. Og nu forudser jeg noget, at det kan være, at jeg tager fejl, men er det ikke rigtigt, at en af de sidste ting i den her bog, vi kommer til, som hedder Sam Strip, som vi er tilbage til, har han ikke brugt et billede fra X9? Han bruger Alex. Jo. Eller i hvert fald Alex Raymond, kan jeg huske. Ja, for den slutter nemlig med, og det kan vi jo godt spoile, fordi det er jo bare det her, den slutter med Sam Strip, som var en, vi tit har fremhævet som en genial serie, som var den serie, hvor man kan sige, alt, hvad der var. Altså den første metaserie, hvor alle tegneseriefigurer pludselig var i den samme serie. Er jo Mort Walker, Bassermanden og Jerry Dumas. Men altså, det var sjovt pludselig at sige, nå gud, sådan noget kan man også lave. Så kom den næste, og så man tænkte, det var bare det samme bras, samme fantastiske. Det var så radisserne. Men her fandt man ud af, at de havde set anderledes ud. Ja. Det er, det er de gamle radisserne, fra før det design, man havde lært at kende. I 72, der holdt mine forældre politikken, for det havde min storebror og jeg tukket den til. Så på grund af radisserne? Ja, blandt andet. Ja, og Tintin. Og så læste jeg jo, så jeg kendte jo godt radisserne, men pludselig så jeg, at det var jo helt anderledes. Ja. Man kan godt genkende humoren. Ja, figurerne ser simpelthen, ser jo helt på et tidspunkt designede han det om. Ja. Og det må have været rimeligt pludseligt. Ja. Men her er, altså, du kan sagtens kende Søren Brun og Trine men, og de andre. Men nu så ligner jo en hund der. Han har slet ikke en personlighed, han fik. Nej, overhovedet ikke. Og det er sjovt. Han er jo en beagle. Og det, jeg kan huske, det var det første gang, det gik op for mig, at tegneserier udvikler sig. Ja, det er det. At de kan være mærkeligt tegnet, at det kunne være en forkert udgave af radisserne, men lavede den samme mand, og den var, så den var rigtig. Ja. Det var mærkeligt. Det var virkelig mærkeligt, men stadigvæk sjovt. Efter radisserne, Peanuts, så kom der en, som jeg overhovedet ikke kendte og ikke siden har læst. Nej, også mig. Aldrig nogensinde. Ming Fu. Ja, som er Brandon sådan, Walsh. Som er sådan en underlig kinesisk vismand, der sejler rundt på en båd og siger sådan fjollet, sådan gajol, visdomsord ved enhver lejlighed. meget elegant tegnet, men meget, meget... den kan jeg huske, den sad jeg læste og tænkte, det... Det tror jeg. Men det var også det, at de serverede nogle ting for en, og så kunne man springe det over. Og for dem har Ming Fu betydet noget. Så kom der en klassiker, som jeg kan huske, var sådan en, man havde hørt om, men ikke havde læst. Gyldenspjæt. Ja. Bringing Up Father af George McManus, som men jeg troede var kedelig. Men havde du ikke... på det tidspunkt havde du heller ikke set de gamle film eller sådan noget lignende? Gamle film? Gyldenspjæt? Ja. Nej, aldrig. Bringing Up Father? Okay. Nej, aldrig. Jeg har aldrig set dem. Jeg har ikke set. Jeg kendte slet ikke universet. Jeg tror, der er lavet nogle stumfilm, men ja, okay. Dem kendte jeg ikke. Men det er jeg også, kendte det slet ikke. Og vi er jo helt tilbage fra 1913 eller sådan noget. Ja. Og hvad hedder det? Det blev sådan til pludselig han var en rigtig gylden spjæt og sådan noget, altså fordi den og kørte. Det er jo en person. Han var en underkuet nyrig. Ja. Ikke også? De havde tjent en masse penge, og dem var der jo mange af. Det præcis, også præcis. I Danmark, dem der var gulagsbaroner. Han havde tjent en masse penge. Og ham og hans kone skulle prøve at opføre sig som velhaver, og det kunne de ikke. Han hed Jigs på engelsk. Og hvad hedder det? Og han havde altid, det kan jeg huske, var, synes jeg var så sjovt, han havde en yndlingsret. Han kunne godt lide kalvebryst. Sprængt. Sprængt.
kalvebryst med kål af en slags. Sådan en meget jævn ret. Ja, og det var corned beef and cabbage på engelsk. Point. Nå, okay, ja. Ja. Så det blev til... Det var sådan en sprængt oksebryst med hvidkål, tror jeg. Ja. Hvidkål? Ja. Stuet hvidkål. Stuet hvidkål, ja. Sprængt oksebryst med stuet hvidkål. Det er sgu heller ikke dårligt. Nej, det kunne man godt tænke sig. Men meget elegante tegninger. Ja. Og der fandt man så også ud af, at den havde gået i familiejournal i mange år, men det havde jeg aldrig læst. Så Nej. Den var jo meget, meget kendt i Danmark. Ja. Som du også sagde, Gyldenspjæt var et begreb. Et udtryk, ja. Ja. Den fik man præsenteret, og det var også den der fornemmelse af, ah, endelig har jeg læst det. Ja, nu ved jeg, hvad det er. Ja, præcis. Altså den der pædagogiske del af det, som de... Og det samme galt faktisk Dick Tracy, som jeg heller ikke havde læst før. Den kendte jeg heller ikke. Chester Gould, den havde man hørt om. For det var en klassiker. Ja. Man vidste, at det var noget sejt, det var hårdkogt, og man vidste... Ja, jeg vidste det ikke, men, altså, men pludselig... Nej, jeg havde hørt om den, men aldrig læst den. Og det var sjovt ved ham er jo blandt andet, ikke mindst... altså, i virkeligheden er Dick Tracy en lidt kedelig figur, men det er alle skurkene, der er sjove. De er sindssyge. Og de er tegnet mærkeligt og hedder alle sammen noget underligt noget. Altså, her er det flat top, ikke også? Ja, ja, som er en mand med meget flat hoved. Altså, toppen af hovedet er flat. Og jeg kan huske, ham havde jeg kun set i Mad Magazine, hvor de havde lavet ham, hvor der landede en flyvemaskine, fordi han havde så flat et hoved. Så det var sådan lidt, man mødte nogle figurer, som man havde hørt om, og så de opdragede en. Det var så godt. Så Dick Tracy pludselig, og jamen, så var der noget tilsvarende. Så var der noget fantastisk fedt. Han havde et TV-armatur. Så kunne jeg lige snakke med... Var det ikke først radio, tror jeg? Jo, det var det nok. Men han var teknologisk fremme. Kan du så huske, jeg fik, da jeg læste op på det her for nylig, på grund af det her program, kan du huske, at Warren Beatty lavede en film, spillefilm? Ja, jo. Jeg fik pludselig lyst til at se den igen. Den er heller ikke så dum. Han ligner ikke selv Dick Tracy så meget, men de har maskeret, de har maskeret skurke. Der er nogle sindssygt gode skurke, store skuespillere, som er klædt voldt. Ideen var jo lidt fra Chester Goulds side, at skurke, altså hvis man var deform eller grim, så var man kriminel. Det er virkelig frygtelig livs... livsfilosofi eller livsholdning at have, men de var bare sindssygt gode, og Dick Tracy var fuldstændig nådesløs i sin måde at opklare det på. Og han havde man så ham næsten altid i profil. Med den ja, han er meget, meget skarp profil. Ja, og sin hat der. Og der må jeg indrømme igen, altså jeg tænker, man skulle gøre noget tilsvarende. Det er jo børn i dag og voksne i dag har jo ikke mulighed for det her, fordi der er ikke nogen, der udgiver sig nogen ting her. Men det er jo dig og mig, der skal lave den, så kan vi få nogen til at gøre det. Det tror jeg. Vil I købe den, hvis vi laver den? Ja, skriv ind, hvor meget I vil give. Send pengene. Først. Nej, vi laver det selvfølgelig. Men ideen er selvfølgelig, at man får små bidder, og på den måde pludselig har sin parat, og jeg har meget min paratviden om tegneserier fra det her. Det startede der. Og jeg gik jo ned på, fordi heldigvis var det jo sådan, at når man så gik ned på det lokale bibliotek, i det her tilfælde på Lolland Maribor, ikke, så kunne man jo bestille. Det kan godt være, at mig på bibliotek ikke havde Dick Tracy stående, men så havde de en eller anden samling over i Nykøbing Falster Bibliotek, og så kunne man jo få det. Så jeg begyndte at læse. Jamen det gjorde jeg også. Jeg læste jo videre. Der kom et Dick Tracy-album, kan jeg huske kort efter, fra Enterprise. Men det er en lang Dick Tracy-historie, jeg er her, fordi de er krævende. Og det var altså en åbenbaring. Ja, for fanden. Så kom det næste, og det var også en, den havde jeg hørt om, fordi jeg havde hørt pladen med musicalen, før jeg læste tegneserien, Little Abner. Fantastisk musik. Fantastisk. En af de bedste Broadway-tegneseriefilmatiseringer og tegnemusicaliseringer nogensinde. Men det var jo den kunne laves, fordi den var en amerikansk myte. Little Abner af Al Capp. Den havde jeg heller ikke læst før. Det var mit første møde med den også. Jeg havde hørt om Al Capp, fordi han opførte sig fjollet. Han kritiserede John Lennon. Og han mødte op på det der hotelværelse, hvor de lå og lave en love in i Amsterdam. Han var en lille, møgirriterende mand. Ja, han sagde så noget med, at hans kone var grim. Ja, og I sindssyge kommunister. Han var nok der på højrefløjen, men han var først og fremmest satiriker, så han kunne ikke tage noget, der tog sig selv for alvorligt. Nej. Altså, man kan godt lave satire over John Lennon, han var jo også en højtidlig. Men det kan jeg huske, det var meget forkert, synes man. Men han tegnede jo altså de her figurer op fra bjergene med Lille Abner, sådan den her utrolig flotte, men dumme helt. Og så tegnede han altså også nogle pigetegninger, som jeg kan bare altid huske, jeg sad og så på dem og tænkte, det ser interessant ud. Hvad var det nu, der er en særlig dag som barn? Der er en særlig dag
i tegneserien. Ja, Sadie Hawkins Day. Ja, hvor alle kvinderne må løbe efter mændene. Og ja, og dem de fanger, skal de gifte sig med. Det, altså, det er Sadie, det er hans idé. Det er gift ved første blik. Det er fantastisk, og de skal. Ja. Så derfor flygter alle mænd i den lille by fra kvinderne på Sadie Hawkins Day, fordi pointen er, Lil Abner og en af de andre mænd, ingen vil giftes. Ja, det er det værste. Det er, kunne man, ja, de slet ikke forestille. Og kvinderne er kun, det er så kliché, men det er jo morsomt. Ja, det er jo satire selvfølgelig, det er virkelig sjovt. Og denne her, det er så den episode med de der små smuger. Ja, den er også mærkelig. Som er meget mærkelig, som er en satire over vores forbrug af, ja, af kød. Ja. Og som er nogle små væsener, man bare kan spise af. Og så vokser de op igen, og ja, de er ved med at være der, ja, i hvert fald. Ja. Det er virkelig, virkelig, virkelig underligt. Og jeg kan huske, at jeg tænkte, den er mærkelig. Ja. Men så vidste jeg også, hvad Lil Abner var. Ja, og der kom også på et tidspunkt, da comics begyndte at lave enkelt albums, sådan nogle mindre albums, ja, med, ja, enkelte serier. Der var også en hel lille, ja, Abner-historie. Ja, og det var dejligt. Ja, det var helt fantastisk. Knold og Tots er med, ja, og det er selvfølgelig Harald Næres udgave. Og det bliver du nødt til at forklare, for jeg kan aldrig, jeg, ja, kløjs i den hele tiden. Ja, Katzenjammer Kids. Ja, han blev lavet af Rudolph Dirks. Ja. Så på et tidspunkt skiftede den avis, og han beholdt serien. Så den var i to aviser, hvor den ene blev tegnet af Harold Nair, og den anden af Rudolph Dirks, og den ene hed Katzenjammer Kids, og den anden hed Captain and the Kids, ja, og på dansk hed Knold og Tot. Ja. Katzenjammer Kids var Katzenjammer Kids, og Ole og Peter, ja, ja, var den anden. Og de er fuldstændig ens, og de er, ja, lige sjove. Ja, de er lige sjove. Og det her, og de er nogle absurde gamle historier, som, det, vil jeg sige, det var en af dem, hvor jeg tænkte, det ved jeg godt, hvad jeg er. Ja, ja, præcis. Og der var kun tre sider med, ja, dem, så det var mere, de var med for et syns skyld. Ja, og hele de der, det der med den mærkelige lille ø, hvor de er, og kaptajn Vom, og altså, det er virkelig sjovt. Smæk. Det er en knold og tørt ting, kunne vi lave på et tidspunkt. De er så ekstremt voldelige. Ja. Plus, at de er jo ikke småracistiske. Ja, men de er racistiske. De er jo bare anti-tyske. Ja, ja. Fordi det var under første verdenskrig, og man gjorde nej af tyskere. Ja, men der er også en stor, tyk, mørklødet høvding. Ja, det er der. Der er en indfødt høvding, som opfører sig, som man forventede i kolonitiden. Men det er sjovt alligevel. Og det handler altid om, så er der en eller anden artig dreng, der hele tiden skal ned med nakken. Åh, ja, ja, han er forfærdelig, og de to er terrorister. Ja. Svensk tegneserie, som jeg aldrig siden har læst. Ja, det er sjovt. Adamson. Og, så, og faktisk Jacobsen. En af de få, vel, svenske tegneserier, der, ja, fik en international, ja, karriere. Lidt ligesom Ferdinand, ja, ikke præcis. Også? Fordi det er en pantomimeserie, han siger aldrig noget. Og hvad hedder det? Og han er en knavpot. Og virkelig fint tegnet også, synes jeg. Han er mere absurd end Ferdinand af, ja, af Dahl Mikkelsen, ja, som var mere hyggelig og venlig. Ja. Og for eksempel øverste her, hvor han er ude på at fange en fugl, og så hæver han fat i en kanon, og skyder en kat ud af kanonen, ja, efter fuglen. Ja, godt tænkt. Der er lidt Storm P over ham. Ja, afgjort. Det er virkelig fint. Men det er typisk bladtegnerstil fra 20'erne og 30'erne. Så kom der Barney Baxter. Ja, den kendte jeg her. Af Frank Miller. Ikke Frank Miller, ikke men den anden Frank Miller. Ja. Den gamle Frank Miller. Det var en flyverserie. Action. Jeg kunne godt lide den. Som er tilbage på startet i 30'erne, ja, altså lige før krigen. Dengang flyvere altid, ja, var helte, præcis, ikke også? Præcis. Og flyvere, det var ikke flyvemaskinen, men det var ham, der var i flyveren. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg kunne lide tegnestilen. Nej, nej. Den var sådan lidt... Jeg synes, den var lækker, altså, men, ja, den varierede meget mellem at være realistisk og være karikeret. Ja. Og det kunne være lidt... Så er der en, der hedder, en klassiker, der hedder Skippy af Crosby, som også var en, man lærte at kende her og aldrig siden har læst. Nej, men den også, var... Ja, det er også rigtigt, han blev så populær, og der kom både film og radio. Jo, og Skippy-film også. Jo, jo, jo. Ja, både tonefilm og talefilm med Skippy. Men den er meget elegant tegnet, synes jeg. Ja. Hvad hedder det? Det er sådan rigtig, og radisserne er altså i stil. Meget, meget fin tusstreg. Virkelig fin tusstreg. Ja. Ikke i stilradisserne, men jo i historieradisserne. Man kan sige, netop ikke stil, men det der med, at små børn siger kloge voksne, ja, ja, ting. Ja, præcis. Det præcis. Gør de jo. Ja. Så kom der en, som jeg synes var en herlig actionserie. King, en rødfrakke, som er tegnet af Jim Gary, men der står Zane Grey, fordi han var den store forfatter, ja, og han var et kæmpe navn. Alting havde Zane Grey på. Cowboy, ja, hvad hedder det, pulp, ja, fiction, netop. Fantastisk. Og der var, også, altså, han havde nogle frygende historier. Der var i, nu er vi ud af en tangent, der var i 70'erne, sådan en new age mand, der kaldte sig Zane Grey.
som havde et par, blandt andet... En musiker? Ja, en Hvorfor? Sanger. Ja. Sådan lidt Bowie-agtig. Jeg har faktisk læst nogle Sam Gray-bøger, og det er western-romantik. Ja, og de er sgu meget gode på, på deres egen indfold. Han dyrker naturen meget, og så er der action, og han har intet haft med den her serie at gøre. Nej, okay. Det er en rødfrakke-serie. Ja. Der er god gang i action, og det var der er. Ja, men det er også godt. Der er noget ved et fly, der styrter. Og det er de der flotte søndagssider, som man altså ventede en hel uge på at få fortsættelsen af historien. Ja, fordi det sjove var, netop med de der, at der kørte så, dagstriberne kørte en parallel historie, men de søndagsstriberne, det var en fortsat historie. Ja, netop. Og det var flot. Så fik man så lige fundet ud af, hvordan Skipper Skræk var. Ja. Selvfølgelig vidste man, hvem han var, men man havde jo ikke læst tegneserien. Nej, overhovedet. Ikke, jeg havde ikke som 5-årig, altså. Nej. Og hvis man var heldig, havde man set en smalfilm, ikke? Altså. Jo, man har set filmene. Jeg så filmene i DSB, men det var jo helt anderledes end tegneserien, som var fyldt med mærkelig dialog. Ja, og det her, den forstod jeg ikke helt. Nej, det gjorde jeg heller ikke. Jeg synes, det var lidt mærkeligt. Og det er jo absurd. Og Wimpy, som jo har fået opkaldt en burgerkæde efter sig, hvordan hele tiden spiste hamburger. Ja, på andres regning. Ja. jeg vil glædeligt betale dig tirsdag for den hamburger, du giver mig i dag. Det var hans... Men så fik man set Seegers originale. Og anderledes tegnestrist. Ja. Og man fandt jo så ud af, som der også stod her, at det var her, han blev født. Ja. I 29, og først 3-4 år senere blev til tegnefilmfigur. Ja, og hvad hedder det... Og da Robert Altman lavede den der berømte fantastisk spillefilm med Shelley Duvall, hendes mønne, de er begge døde og nu. Og Robbie Williams, ikke? Der var det jo den oprindelige tegneserie, futuristiske, mærkelige miljø, den foregik i. Det var sådan en lille havn, de byggede på en ø, som stadigvæk ligger der. Bygningerne ligger tilbage. Det var den mærkeligste film på jorden. Vi skal snart se Popeye igen. Ja, det skal vi. Ej, hvor var den god, ja, synes jeg. Ja, den var virkelig underlig. Og så var det Harry Nilsson, der havde skrevet musik. Det er rigtigt. Og Shelley Duvall lignede virkelig fuldstændig Olivia. Og Robin Williams var på det tidspunkt en ny komiker på banen. Han var blevet sminket, så han talte som Skipper Skræk. Og han var jo gammel stand-up-komiker før. Et af hans specialer var, at han kunne tale som alle. Han kunne imitere. Ja, og han talte fuldstændig som tegnefilm, Skipper Skræk. Ja, det var helt vildt. Jam. Ja. Den må vi se igen. Men det var så også her. Igen, comicsbøgerne sørgede for, at vi som tegneseriefans, som teenager, nu havde vi også læst, hvad Skipper Skræk gik ud på, selvom præcis. Vi ikke... Skipper Skræk havde jo sit eget blad i Danmark, så man vidste, hvem det var. Men der var Skipper Skræk-serien jo ikke i sig selv det bærende, ikke i dem, jeg havde læst. Dem, jeg fandt antikvarisk i 70'erne, når jeg... Fordi de var, der var det jo... Der var det fandtes jo ikke på den måde. Der var det ikke de historier, der var det bare et navn. Men var det de få Skipper Skræk-historier, der var? Var det Seegers, eller var det i virkeligheden tegnet film? Det var både tegnet af Flynn, Butz Seggendorf hed han, der tegnede videre på den. Det var mest ham. Så var der en, som jeg var, altså som jeg siden har været meget fascineret af, og som jo stadig laves, Fantomet, The Phantom. Ja. Ja. Her er den oprindelige udgave, Lee Falk og Ray Moore, som jo virkelig er en fantastisk spændende, og så samtidig så sagde de så, at det er en episode fra 41, som altså har været 30 år gammel på det tidspunkt. Og det, man så her, var, at Fantomet ikke tog sig selv helt så alvorligt. Ja, det er faktisk rigtigt. Som i den tegneserieudgaven senere. Men The Phantom her, det er jo altså... Hele setupet med Fantomet er jo tosset. Ja. Altså, du ved, han er virkelig en gift med Diane King, eller hvad hun nu hedder, eller sådan lignende. Men han bor alligevel alene på den der ø. Ja. I jamen, den det er han jo forpligtet til, fordi det er hans far før ham. Og de er simpelthen 15-53. Og ingen kan regne ud, hvad det er. De tror, at han har evigt liv, fordi hver gang de ser den gamle Fantomet gå ind i en hule, så kommer han ud igen frisk. Ja. Og ingen tænker, det er det bare hans søn, der har taget tøjet på. Men det er jo det samme som Superman, at der ikke er nogen, der kan gennemskue. Nå, han er Clark Kent. Ja. Nej, Kip Walker, som jo er hans hemmelige identitet. Og han er jo før alle superheltene. Han er lavet i 36, tror jeg, det er. Ja. Eller er det 34? Ja, det burde stå her. 36. Det er mærkeligt, før Batman og Superman. Og det mærkelige er lige, at Lee Falk startede den der, men allerede 2 uger senere, begyndte Ray Moore også at tegne. Ja. Fordi den blev så hurtigt så populær, at de kunne simpelthen ikke nå at tegne den. Ja. En mand. Jamen, der var mange på. Cy Barry, McCoy, og i dag... jeg ved ikke, om der er nogen, der tegner det i dag, men Fantomet Bladet blev siden et kæmpe hit i Sverige, især også i Danmark, og Fantomet Klubben. Ja.
Og der var det jo mange, mange, mange forskellige tegnere. Der er flere mennesker, og flotte tegninger. Der kunne man, hvis man meldte sig ind, så fik man en fantomedring. Ja, det er rigtigt. Der er flere mennesker, der, jeg tror, og jeg lige, hvem pokker er det? Er det Kasper Christensen, der har fået lavet en fantomedring eller sådan noget? Jeg kan ikke huske, hvem det er. Men der er sådan et eller andet, du ved, altså det er stadig ikke noget, man tænker på. Ja. Men det var faktisk meget, mange år senere. Ja. Her var vi altså i 41, men det var også det der med, den kendte man også godt, den havde man læst, men her fik man så den oprindelige udgave. Ja, og en helt lang historie. Ja. Fordi det var også sådan, jeg læste den, den var i Lolland Falders Folketidende, og der fik man sådan en stribe, og det mest irriterende ved den var, og det synes man virkelig, det var, at det var altid fortsat historier, i modsætning til radisserne og sådan noget, ikke? Så, men de troede, folk var dumme, så hvad hedder det sidste panel, det var altid det første panel næste gang, sådan som man fik, den gik så langsomt fremad, fordi de hele tiden skulle have overlap, og sådan, ja, og man tænkte, nu må de holde op, altså. Ja. Efter 2 måneder var det stadigvæk ikke spændende. Ja, det snegler sig afsted, ikke også? Ja, det virkelig. Ja. Men her kunne man læse den som action, ja, og det var og virkelig det, fedt. Det var noget af det, denne her også gjorde, var at samle de der striber, ligesom når man læste Cary Drake og de andre i seriemagasinet. Ja, præcis. Så kommer der en dansk serie, som også var ny for en. Man elskede jo Jørgen Mogensens Poeten og Lillemor, men jeg havde sgu aldrig læst Den Tossede Tegner. Jeg havde aldrig hørt om den. Og det er jo en metaserie også. Ja, igen, altså. Det er meget skægt. Han tegner sig en smuk pige, og så kommer hun. Ja. Alt, hvad han tegner på vægge bliver og på plankeværk, bliver til virkelighed. Ja. Meget enkel idé. Ja. Skabt af Jørgen Mogensen, som man så fik præsenteret her, og som jeg jo godt vidste. Fandtes. Fra Poeten og Lillemor, ja. Og denne her, der er en sjov historie om den her, det er en fantastisk serie, den løb ikke så længe. Nej. Man fordi, blev tør på idéer. Jamen, det måtte vi ikke skrive. Vi er nødt til at fortælle, at der er et udtryk her, at vores bog, Gyldendals Tegneserieleksikon, som vi skrev sammen med Jørgens søn, Christoffer. Ja, ære ved hans minde. Ja, var der selvfølgelig ikke nogen af tegnerne, der fik lejlighed til at se artiklerne, inden de kom på. Bortset fra Jørgen Mogensen. Ja. Fordi det var Christoffers far, og han kunne ikke lade være med at vise ham den artikel, vi sammen havde skrevet om Den Tossede Tegner, hvor vi selvfølgelig roste den til skyerne. Ja. Og så til sidst havde vi skrevet, serien stoppede, da tegneren løb tør for idéer. Det og det han fik han altså ændret. Ja, det kunne han ikke lide. Ja. Og man kan sige, det er der, hvor jeg, min faglige stolthed, altså jeg, nu indrømmer jeg det i dag. Men, det var forkert. Ja jo, men vi kunne godt lide Jørgen. Ja, meget, meget godt lide. Han var et vidunderligt menneske, og han var meget, meget morsom og meget generøs. Ja. Og så vi gik med til at lave en ændring, hvor der stod, da emnet var udtømt. Præcis. Hvilket jo faktisk var fantastisk. Det er news speech. Ja, det er virkelig et eksempel på manipulation og fake news og alt muligt andet. Fordi ideen, han var ikke løbet tør for idéer. Emnet var udtømt. Men han ville ikke, det var også fagligt, han ville ikke have det siddende på sig. Nej, han ikke kunne finde ud. Hvis nogen ville ringe og fortsætte serien. Ja, hvis nogen havde sagt, må vi fortsætte Den Tossede Tegner. Ja, så faktisk prøvede Vogue, som jo var stor fan af Jørgen Mogensen. Han prøvede på et tidspunkt at omsætte den til animationsfilm. Ja, okay. Det blev desværre ikke til noget, men en ret oplagt idé. Det var rigtigt, det var enormt sjovt, hvad han kan få. Og det sjove er, at nogle gange, det han tegner for at gøre levende, bliver så nogle gange brugt til noget helt andet, end man selv ville have gjort, kan man sige. For at løfte en hat, fordi han gider ikke selv at bukke sig for at tage den. Og sådan, altså det man også kan se, er, at han er meget stor indflydelse fra Cosper Cornelius, som han arbejder sammen med. Nogle af tegnerne, altså hans tegninger ligner Cospers indimellem. Ja, det er rigtigt. Cospers, der er sådan en dame her med en hvor tegneren, der er en smuk pige, som vil ud af vinduet, og som vil hjælpes afsted med en kuffert. Det vil han godt. Så han tegner en stige, sætter sig op på stigen, og så, ups, er der en stor og ikke så attraktiv dame i etagen ovenfor, som så hopper ud, og han er skuffet. Ja. Så skuffet er hans hat hopper flere meter i vejret. Og der synes jeg nok, at jeg kan se, at det er en Cosper-dame. Hende, der normalt vil have en kagerulle i hånden, når manden kommer ind. Ja, præcis. Cosper, som der jo heller ikke er så mange, der kender nu om det. Nej, Cosper var en stor humorist og tegner i Hudibras og Mandens Blad og andre ting. Cosper Cornelius. Og de to var nære venner. Ja, jeg tror, arbejdede sammen. Det kan være, at jeg blander tingene sammen. Jeg tror, det var om Cosper, at du og Christoffer kunne fortælle den historie, at hans kone mange år havde forsøgt at få ham til at rejse med til Paris. Ja, nej, ikke. Det var til Rom. Nå, til Rom. De boede i Nice. Både Jørgen Mogensen og hans kone og børnene boede i Nice en overgang og arbejdede derfra. Ja. Sendte tegningerne hjem til Danmark, og det gjorde Cosper også. Ja. Og hun,
ville så gerne til Rom. Ja, og han endelig, havde, han var sur. Han var en sur mand, tror jeg. Ja. Han var sur tvær. Endelig så gjorde de det, og så spankulerede han rundt, og så sagde han de berømte, at det er mærkeligt, at Rom ikke er blevet mere berømt. Ja. Han sagde, der er sgu da meget ret. Sjovt, det ikke er bedre kendt. Lille forældreløse Annie. Ja. Den kendte jeg jo heller ikke, men havde også hørt om den. Jeg havde ikke engang hørt om den. Little Orphan Annie. Ja. Jo, jeg havde netop hørt om den fra filmatiseringer fra 20'erne og 30'erne. Jeg ikke havde set, okay. Men jeg havde læst om den. Ja. Som jo på mange måder ikke er verdens mest spændende tegneserie. Den er lidt underlig. Men fordi, måske især, hvad hedder han for Daddy Warbucks? Daddy Longleg. Warbucks. Warbucks, ja. Warbucks, ja. Som jo er igen en af de der kuldersmaroner-agtige ting. Ja, han er stenrig. Ja, simpelthen. Det er ham, der faktisk næsten synes, jeg er den sjove. Ja, ja. Han er på en eller anden måde hovedpersonen, og så er Annie observerende af, hvad der foregår i hans verden. Ja. Og det er også lidt en fattig pige, der møder absurd rigdom. Ja. Og det er noget med, at hun er på, relevant, er på et børnehjem og, ja, ja, og bliver så reddet. Ja. Hun kan bedre lige alligevel pigerne der tilbage fra børnehjem. Som jo også, hvad hedder det... Som jeg også blev til den der musical, meget berømt. Ja, og indspillet flere gange faktisk, på film. Men ja, man kan sige, at det er et interessant studie i forskellen på rig og fattig. Ja. Og på den måde har den jo altså relevans i dag, hvor man også hører om hovedrige mennesker, som opdrager deres børn, uden at de har forbindelse til virkelighed. Ja, præcis. Men der er det der forhold mellem det der klassiske billede, Daddy Warbucks løfter lille orphan Annie op, fordi det er bare hans øjesten. Ja, det er det. Det er meget sødt og meget rørende lille historie. Og det var også en, man lærte at kende her. Ja. Og den vendte jeg aldrig rigtig helt tilbage til. Jeg kan helst godt være ærlig at sige. Jeg vil sige, den havde han ikke behøvet at have med, men den skulle være der. Blondie, den havde jeg læst rigtig meget. Ja, det havde jeg også. Den kendte jeg ud og ind. Jeg elsker Blondie. Det gør jeg også. Det er en af dem. Desværre findes den ikke mere i basserne, og den findes ikke rigtigt. Men det er var den i basserne? Ja, den var på et tidspunkt i basserne. Det er en af de tegneserier, der kan få mig til at grine højt. Altså, du ved, der er så gode gags nogle gange. I virkeligheden var det især, det var Chick Young. Ja, Chick Young. Men i virkeligheden var det især hans søn, da han overtog den. Nå, der blev gagsene sjovere, synes jeg. Ja. Jeg skrev lige ned, fordi jeg synes, det var meget godt. Hans søn, som hed Dean Young. Han udtalte en gang, fordi der var en, der, i et interview, så var der en, der spurgte, hvad handler Blondie egentlig om? Så siger han meget sjovt. Jamen, den handler om at spise, sove, opdrage børn og tjene penge. Jo, for det er jo noget med, at busser Blondie, hovedpersonen er jo Blondie, og hun var jo alene først. Ja, præcis. Ja. Hun var en blondine fra 30'erne, og som var smart, og en golddigger-type. Så bliver hun gift med Busser, som er en almindelig fyr, lidt kikset. Ja. Han har et job, hvor han konstant er fyringstruet. Ja, kontorjob. Fordi chefen er en djævel, og han er skide doven. Ja, virkelig. Han kommer altid for sent på arbejde, og er altid bagud med alting. Og så er han altid sulten. Og han ligger og sover altid med benene op på kontoret. Ja. Og så spiser han altid natmad. Han laver verdens største Jeg har tit lavet sådan nogle sandwiches, og det der er problemet, og det gode ved ham, han bliver ikke tyk af det. Nej. Han kan bare spise det der The Midnight Snack fra køleskabet, er hans specialitet. Sådan et stykke skinke med lidt salat, og jeg bliver blive sulten, kan jeg mærke. Det. Og det blev man af Bussers. Ja. Og det han så især Gagwood, også, som han hed på engelsk. Sønnen gjorde, han udviklede nogle karakterer, blandt andet postbuddet. Nu ser jeg karakterer, det kan jeg ikke lige sige, for det hedder figurer. Personer. Personer. Blandt andet postbuddet, der hele tiden kommer, var mærkeligt. Og også nogle dørsælgere, der hele tiden kommer, var mærkeligt. Ja, der var nogle gentagende figurer. Sådan børstesælgere og sådan noget, som prøver at snyde dem hele tiden. Men en charmerende familiehistorie. Ja, jeg tror, Far til Fire er inspireret af den. Ja. Og igen en af dem, der også blev lavet som film. Ja, en helt film. Blondie-filmerne er, vi taler slut 30'erne og begyndelsen af 40'erne, det er 20 film eller sådan noget lignende. Og så kom der også en tv-serie bagefter. Ja. De var meget populære, også i Danmark. Ja, præcis. Og så kom der Tintin, og så tænkte man, det kender jeg mærkeligt. Og det var så underligt, for det var noget Tintin, man aldrig havde læst. Og man havde ellers læst det meste. Man havde læst de album, der var kommet. Ja. Men Tintin i Congo var aldrig kommet. Og det var der jo gode grunde hvorfor til. Hvorfor var den ikke? Det tænkte man så. Ja, hvorfor kan jeg, hvordan kan jeg læse noget nyt Tintin? Hvordan kan det lade sig gøre? Og det er jo Tintin, det kan man se. Og det var jo fordi, hvor som den første fik udgivet og måske med Jørgen Sonnergaard, som jo oversatte Tintin, fik lov til at udgive en lille bid af Tintin i Congo, som allerede på det tidspunkt var super kontroversiel. Ja. Fordi dens fremstilling af de sorte var super karikeret og latterliggørende. Ja. Men jo på en så hyggelig måde, at det efter sigende var meget populært i Congo. Ja.
Og det er jo det her, de er jo ikke skurke. Nej, nej, overhovedet ikke. De er bare ubegavede og naive. Ja. Og så det er nedsættende på alle måder. Ja. Men det er jo samtidig en Tintin-historie, og allerede dengang var den kontroversiel. Og så de skriver her, det handler om gamle dage. Selvfølgelig, det er som nævnt en anden epoke. Men det er herligt at blæse på undskyldningerne og nyde en ellers ukendt vaskeægte Tintin-historie. Det var lidt sådan, jeg havde det. Ja. Jeg kunne heller ikke lide at se det der, den fremstilling, men det var samtidig det der, der var noget Tintin, man ikke havde set. Ja. Og så til sidst havde de en helt ekstrem overraskelse, ja, som man heller aldrig havde set i 72. Sams serie, som vi har talt om tit her, Mort Walker og Jerry Dumas, denne her metaserie. Hvor der flere af de figurer, vi har snakket om i dag, er med, der skipper skræk, og der er gyldenspjæt. Det er derfor, den er genial. Den er fuldstændig genial. Han laver en samling af tegneserier, og så til sidst laver de en tegneserie, hvor de fleste af dem er med. Ja. Der er skipper skræk, Claus Kluder, som jo ikke var med, Olivia står der, ja, ja, og netop som du nævnte før, Alex Raymond. Ja, og det sjove er, at der er midt vitsen, det er, fordi så siger Jerry Dumas, som han jo er, eller hans hjælper, så siger han, hvad sker der der? Og så siger han, at de er blevet nødt til at lege halvdelen af panelet ud. De har ikke rådt. Økonomien er dårlig. Og der er altså utrolig mange. Så det hele er, det er ligesom om, den kommer perfekt blondie til sidst der, i det her. Og man sidder og tænker, jeg er blevet overvældet, ja, af alle mulige tegneserier, ja, og af en viden om det. Og nu kommer der så en her, der også chokerer mig, ja, med sin humor. Og at man kan lave sådan noget, hvor tegneserien er bevidst om sig, ja, selv. Det var vildt. Det var mærkeligt. Og så skete der jo faktisk det på baggrund af det der, at den blev, altså folk må have reageret enormt meget på det, ja, så der udkom alle striber, som blev lavet, det var nemlig ikke så mange år, nej, der blev lavet, udkom faktisk på dansk. Jeg tror, det var, fordi emnet var udtømt til sidst. Jeg tror jeg. Men blev den jo overtaget, og fortsatte den jo, men bare ikke som en metahistorie, men hvor de var politibetjent i en lille by, kan du ikke huske det? Jo, Sam og Silo, det var ikke særlig. Nej, det var ikke særlig sjovt. Nu er vi nået til enden her. Ja. Det var en gennemgang af Comics 3, verdens bedste tegneserie, som vi håber, at I har synes var interessant, fordi, og jeg vil sige, skaf den antikvarisk, den, ja, kan fås. Det kan den. Det bliver trykket mange fordi eksemplar. Det er et herligt, sådan lidt uforpligtet leksikon i, ja, de klassiske, originale tegneserier. Og der er, man får altså så mange serier, som man ikke har læst. Ja, Eller nogen ikke har læst. Og man får virkelig lyst til at dykke ned i dem. Ja, og for os var det starten på en, ja, også en respekt for, ja, hvordan gamle tegneserier var. Ja, de var 30-40 år gamle. Dengang, de er det dobbelte nu. Ja, det er det. De er mere. De er jo 100 år gamle, ja, som du sagde, nogle af dem. Men også bare det der med, at der stod, hvem det var, som vi også snakkede om, ja, de første, ja, album, at man pludselig fandt ud af, at der var nogen bag. Mm. Og det synes jeg. Også for eksempel historien nu, netop som du havde med Fantomet, hvor efterspørgselen stiger, og forfatteren ikke kan klare det alene. Ja, det er det. Og jeg kan huske, at jeg havde sådan lidt fornemmelsen af, at det der tegneserie var noget, der skete automatisk. Ja. Det var sådan trykket på en knap i en maskine, så ja, lavede dem det. Jeg havde ingen tanker gjort mig om det. Det, og pludselig kunne jeg se, at det var super stressende, wow, at lave sådan noget, ja, når man skulle lave sådan tre tegninger, ja, hver dag. Jamen, det er helt vildt. Ja. Og jeg kan også huske historien, hvad hedder det, kan du huske Strid, da han havde striben i Politikken, ikke? Ja. Og på et tidspunkt, han måtte simpelthen tage fri en gang imellem. Han er jo ikke den eneste. Calvin og Hobbes, han måtte også stoppe, ja, fordi det var for hårdt et pres, altså. Nicolien Werdelin måtte også stoppe, altså, ja, med en café og de der ting. Og det korte og lange er, at det her afslører jo, at mange af dem har flere tegnere, at, ja, de arbejder sammen, og hvis de skal lave en kontinuerlig dagstribe, der kommer og aldrig stopper. Ja, aldrig stopper, før den bliver stoppet. Ja, præcis. Så, og der skal være friske idéer, ja, og den skal være sjov og underholdende, så er det et kæmpe arbejde. Så den respekt, ja, gav den også. Og derfor er det også imponerende, blandt andet, at de sende, som var med, Charles M. Schulz, han var den eneste, der tegnede den hele sit liv. Gjorde han virkelig? Ja. Der var ingen andre? Ingen andre. Han har sikkert haft idémænd eller noget, men han har selv tegnet. Ja. Det er myten i historien i hvert fald. Ja, ja, fordi Hergé tegnede også, men han havde jo en kæmpe stab til, ja, sidst. Ja, præcis. Og der var nogen, der lavede skitser, og der var nogen, der gjorde, ja, det. Ja, så det gjorde han vel. Ja. Og det, jeg ved ikke, hvor mange af de andre, der gjorde det, men Harryman gjorde også, ja, Crazy Cat. Ja, og jeg tror faktisk også, Mort Walker gjorde, til han døde. Ja. Altså, efter han døde, der kunne han ikke mere. Mange tak, fordi du så med her i vores program.
Hvis du kunne lide, hvad du så, vil du sikkert også kunne lide en af vores mange andre videoer, som ligger her på kanalen. Så husk lige også at abonnere og den der lille klokke, så du får besked hver gang, der er noget spændende nyt fra os.